Hej med jer. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Så kommer lige sådan en lille kort, hurtig film i dag. I dag så er det jo grundlovsdag og farsdag. Og i dag så er det jo rigtig mange af jer måske, der har en fridag. Det har jeg så ikke, fordi at, selvom det er grundlovsdag og farsdag og alt muligt andet sjovt, så står Danmark jo ikke stille, så nu her i eftermiddag og i aften, så skal jeg på arbejde, ligesom jeg plejer. Sådan er det, ja. Det er sådan set også meget godt, fordi jeg har også brug for at tjene nogle penge. Ja, det har vi jo alle sammen. Men eftersom det er fars dag, så kan man jo være heldig at få en gave i går. Ja, og jeg har også fået en gave af pigerne og så alle. Du, en havevander. Nu er det så ikke sådan specielt tit, jeg bruger en havevander, men nu må vi se, om jeg får brug for den på et eller andet tidspunkt. Det meste, vi sådan set bruger en havevander til her hos os, det er, hvis nu der er nogle dage, hvor det er sådan rigtig bullervarmt, og pigerne synes, det er sjovt at blive kølet lidt ned, så har vi nogle gange stillet en havevander op ude på græsplænen. Fordi ellers så, normalt så vander jeg jo ikke haven, og hvis der er nogen, som tænker på, hvordan går det med min køkkenhave, så har jeg så igen i år besluttet mig for, at jeg ikke skal have noget i køkkenhaven. Nu har jeg i år selv bare prøvet at holde det så rent, så godt som jeg kan, fordi at jeg har også noget dernede bag haven, som jeg skal arrangere sådan lidt bedre. Jeg havde ellers planlagt, at jeg måske bare lige skulle have lidt i køkkenhaven i år, men nu har jeg jo en helt vild masse andre ting at gå og rode med, så jeg synes ikke lige rigtig, at jeg har tid til at skulle passe og pleje en køkkenhave samtidig med. Og hvad år er der ellers så her i værkstedet? Ja. Siden sidste gang, så den her Slambonk 4000 blev sådan næsten tør i det, og har fået en spændende farve. Ja. Det er sådan lige før, den lige nu så mest alt ligner sådan noget trykket på den her træ eller sådan noget. Ja. Men nu her, på et eller andet tidspunkt, så skal jeg så lidt videre med at have givet den en behandling mere, ja. Og det får jeg så at se på et eller andet tidspunkt, hvad det går ud på. Håndtagene til den er jeg så også ved at lege lidt med. Nu stiller vi den her på siden af. Håndtagene er så også ved at lege med. De er her nede i den her spand her. Ja. Og er ved at prøve at se, om de kommer til at se spændende ud. Ja. Og hvad det går ud på, det det får jeg så også se på et tidspunkt. Fordi at, jeg har prøvet at lave et forsøg, som jeg aldrig har gjort før, men jeg skal nok fortælle på et eller andet tidspunkt, hvad det går ud på. Og som jeg sagde lige før, så har jeg rigtig mange ting, som jeg skal rode med at have gjort. Og en anden ting, som jeg så også rode med sidste weekend, det er jo den her fætter her, som nu er kommet til at se sådan her ud. Ikke sådan helt vildt, meget mere mørk og ligesom for at kigge på her, men nu skal den jo på et eller andet tidspunkt have noget lak, og så skal den nok blive dejlig mørk i det. Og nu er jeg så spændt på at se, for nu her efter sidste gang, jeg gav den det der hjemmelavede patina snask, jeg havde der, så ved jeg ikke, om man kan se det her. Så har den fået sådan lidt en grålig farve her. Og det var sådan set også meningen, den skulle gøre det. Nu er jeg så spændt på at se, når jeg på et eller andet tidspunkt giver den noget lak, og man stadigvæk kan se den her grå farve, det tror jeg godt, man kan, fordi at, det var det, der var lidt planen, sådan at den kommer til at matche både min loftlem ind i baggangen, og så også lidt min knærække, ikke om? Ja, og sådan her er jeg sådan set næsten ved at være klar til, at den kan blive sat op ind i baggangen. Jeg skal lige have brugt nogle huller i den, så jeg kan få den hængt op på vægen på et eller andet tidspunkt, og det, som det går ud på, det er, at jeg bruger nogle huller igennem de her lister her, så sætter nogle lange skruer i, og så bare skruer den fast på vægen, sådan at den kommer til at sidde med. Jeg tror bare, den skal sidde med fire skruer eller sådan noget. Fordi at, så hvis man skal rode med de der kabler og det der sjov, som sidder inde bagved, så er det altid nemt lige at pille den af igen. Ja. Og hvad har vi mere? Ja, min franske skruer til Slambonk 4000 ligger og stadigvæk og hygger sig hernede i mit glas her. Den er ved at være sådan et plummer, der se på nede i bunden, men sådan plejer det også at være.
Og nu her, på et eller andet tidspunkt, så skal jeg prøve de der franske skruer, der er pillet op af den her sjovere her. Og så se, hvordan de ser ud. Og så skal I så have lov til at lægge og tænke sig om med, med at lave en anden proces. Ja. Så nu når jeg på et eller andet tidspunkt åbner den her igen, så skal jeg så have det her jern pillet ud, som er inde i glasset her, og så skal jeg så have det filtreret, og så er det hældt over et andet glas, sådan at det er klar til brug. Ja. Og hvis der er nogen, der tænker, jeg travler, eller jeg er bagved af, ja. Altså, jeg har ikke opgivet den endnu, vel. Man skal aldrig nogensinde give op. Men lige nu, der holder den lidt pause, og det gør den så, fordi at jeg skal første forsøg for at få ilde motoren på den, bliver at jeg skal lige have købt mig en ny del til den, og så tager jeg den så derfra, og så ser jeg, hvad der så sker, og man lader sig måske, så skulle jeg købe noget mere nyt, det ved man jo aldrig. Men jeg har ikke opgivet den endnu. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok få den til at køre. Ja. Har vi ellers noget sjov? Ikke sådan helt vildt meget. Det var sådan set det, der var at fortælle dig. Bonusklip, ja, bonusklip. Her den sidste uges tid, så er der et par stykker, som har spurgt mig, hvad kommer der snart en ny skiltest? Vi synes, det er så spændende at lave skiltest. Lige indtil videre, så har jeg ikke fundet noget nyt spændende for skilt til test. Så lige indtil videre, nej, så kommer der ikke en ny skiltest. Så sådan er det, og der er også en, der spurgte om den anden dag, hvad kommer der snart et nyt afsnit med drivhuset? Og måske kan det være, at i morgen, der kommer et nyt afsnit med drivhuset. Nu er der ikke sådan helt vildt, man kan sige nu, store ændringer nede i drivhuset, men der sker lidt sjove ting, og så er dernede. Så måske i morgen, så kommer der et nyt afsnit med drivhuset, ja. Og indtil næste gang, så må I det med hygge jer.